lige overstået? Jeg synes, det er rigtig fedt. Jeg tror, jeg får ondt i benene i morgen, men jeg synes, det er rigtig fedt. Hvad var det værste undervejs på de over 20 km, du gik i dag? Fordi omkring de første 5 km, der var der en rigtig sej bakke. Det var ret hårdt. Men det var nok det hårdeste. Og hvad var det bedste? Det bedste var tomatmaderne, efter vi havde gået op af endnu en bakke. Ja. Og hvad så? Nu er vi så ankommet til Stella. Hvad synes du om Stella? Jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Specielt her, den her lille café og nogle træer. Hvad tænker du om det der mad, som gudmoren har købt til dig? Jeg synes, det smager godt. Det er altid spændende at prøve noget nyt. Ved du, hvad det er? Nej. Det er ret modigt.